Jeg synes, jeg har haft et enormt interessant besøg her i dag. Og mærke den energi, der er her, og vilje til at prøve at eksperimentere med, hvordan vi får skabt nogle gode rammer for iværksætteri, for udvikling af nye teknologier. Det er jo det, Danmark skal leve af i fremtiden. Jeg er ikke selv erhvervsmand, jeg er politiker, og jeg skal være med til at skabe de rammer, som gør, at man kan flytte sig de næste skridt, så vi får nye små virksomheder og mellemstore virksomheder, men også helt sikkert også nye store virksomheder. Så det har været enormt inspirerende.